Ja, nu kan jeg bare ikke tie stille længere. 10. september, der blev Charlie Kirk myrdet, mens han sad ned stille og roligt for at møde mennesker, der havde nogle andre synspunkter end ham, og få en åben dialog. Så blev han skudt af en eller anden aktivist, venstrefløjs formodentlig. Og hvad kan man så opleve i Danmark? Jo, hvad oplever det, at den 11. september, der skriver Peter Møller på TV2. Peter Møller er sådan en såkaldt digital efterretningskorrespondent. Han skriver en artikel, Charlie Kirk, skuddræbte Charlie Kirk, hyldes for sine synspunkter. Her er de. Og hvad ser man så? Endnu et karaktermord på Charlie Kirk. Jeg har fulgt mange debatter med Charlie Kirk, og jeg vil sige, at som regel, så er han venlig og rar. Hvis folk møder ham med yderliggående påstande i forhold til det, Charlie Kirk står for, så møder han den kontant og ligefrem. Kommer folk og stiller spørgsmål, så får de et pænt svar. Kommer folk op, som åbenlyst tilhører minoriteter, for eksempel LGBT. Der var en ung trans person, der stillede sig op og skulle stille et spørgsmål, og Charlie Kirk sagde til mængden, vis respekt. Og det gjorde de så. Og hun fik lov at stille det her spørgsmål, som gik ud på, at hun overvejede medicin og forskellige ting. Og hvad synes han om det? Og han udtrykte et ønske om, at hun måtte falde til ro i sin krop. Det ville han i hvert fald bede for. Og efter lidt snak, så skiltes de ad. Pænt og ordentligt. Og sådan kunne man gøre det. Men den side af Charlie Kirk, den kommer slet ikke med. Nej, i stedet for så finder man nogle ekstreme synspunkter taget ud af deres kontekst. Når Charlie Kirk for eksempel fortæller om, at hvis han ser en sort pilot, så tænker han, hold da op, jeg håber han er kvalificeret. Så er det jo i sammenhæng med diversity, equity and inclusion. Og hvad er så det går ud på? Jo, det går ud på, at man skal tilgodese minoriteter, sådan så at når de ikke opfylder betingelserne for et eller andet job, så får de det alligevel, fordi de er sorte eller noget andet noget. Det synes jeg er synd for folk, både for os og for dem, der er med i nogle af de der minoriteter. De skal da ikke have oplevelsen af, at folk sætter spørgsmålstegn ved deres kvalifikationer, fordi der er sådan nogle politikere, der hyrer folk, der ikke er kvalificeret. Selvfølgelig skal de ikke det. De fortjener noget bedre. De fortjener at blive ansat på deres meritter, og at vi andre ved, at det er de blevet. Så når man ser en person, der er fra en eller anden minoritetsgruppe, så ved man, at personen selvfølgelig er ansat, fordi de er kvalificeret, og ikke fordi de er en eller anden underrepræsenteret gruppe. Ja, og jeg kunne blive ved. Jeg er så træt af, at vi hele tiden skal lægge bånd på os selv, for at sige, hvad vi mener. At vi skal tænke, når vi møder en eller anden 1,80 meter høj person med skægstube, der siger, at han er en kvinde, at vi så skal holde igen på os selv, i stedet for at sige, hvad vi tænker. Og det naturlige at tænke, det vil jo være, at der må være et eller andet i vejen med ens mentale tilstand, hvis man tror, man er noget andet end det, man er. Og det er jo det, de gør. Det skal de have lov til. Men vi andre skal ikke tvinges til at synes, at det er okay eller fornuftigt eller noget andet. Ja, det er bare mit take på det. Og jeg håber simpelthen, at vi får en mere nuanceret debat i Danmark. Og jeg kan ikke se andet end, at vores demokrati er færdigt, hvis folk ikke kan få lov at sige det, de mener, fordi de er bange for at træde nogen over tæerne. Vi bliver trådt over tæerne dagligt, når vi møder sådan nogle sindssyge påstande, som at mænd kan blive gravide, eller at kvinder er lige så stærke som mænd. Man kan måske finde nogle enkelte, der er, men det er jo ikke det, der er pointen. Det er en generel udtalelse, og den er forkert.
og alle de andre ting. Vi skal heller ikke stå og lade som om, at det er fantastisk, når nogen kommer ud med et budskab om, at der er ikke ligesom nogen sundhedsstandard for kroppe. Man kan godt veje 300 kilo, og så er det helt fint. Selvfølgelig skal man have lov at veje 300 kilo, men at stå og sige, at det skal være sundt, det er jo sindssygt. Og det skal vi have lov at sige, ligesom de skal have lov at sige det modsatte. Og så må vi jo mødes i en debat, hvor vi prøver at forstå hinanden. Hvis ikke vi kan det, så er vores demokrati færdigt. Og pressen svigter sin opgave massivt i Danmark ved at underrepræsentere højreorienterede synspunkter, ved at underrepræsentere synspunkter, som er traditionelle omkring kønsroller, manderoller, familier. Alle familier skal have lov at være her. Men det er nogle gange ikke lige så naturligt at have en familie med 2 mænd eller 2 kvinder, som det er at have en mand og en kvinde. Det er ikke det samme. Alle skal have lov at være her, og hvad folk laver hjemme under dynerne, det rager ikke mig. Men på den anden side, så kan man heller ikke kræve, at jeg ligesom skal stå og sige, at det er godt, hvis nu de laver et eller andet ekstremt, og har lyst til at smække det lige op i sylten på mig. Ja, det var, hvad jeg havde at sige. Tak.